Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til Smil TV og en ny udgave af programmet Øms Hjørne. Og i dag kan vi jo kalde programmet for Thomas og Thomas, fordi min kæreste, han hedder nemlig også Thomas. Og velkommen til dig, Thomas Borg. Mange tak skal du have. Thomas, du er jo musiker, men du er også handicappet. Hvordan blev du det? Jamen det var en... jeg sprang i en sø, hvor jeg troede, der var dybt, og så var der ikke så dybt, så jeg kom til skade med nakken og fik en rygmarvsskade. Og det er 11 år siden nu. Noget af den stil. Men du er også musiker. Hvordan blev du musiker? Ja, det har jeg altid gerne ville. Jeg var altid glad for at spille, så jeg blev også... så jeg har spillet, og spillet også i folkeskolen, spillede jeg bagefter folkeskolen. Så jeg har spillet hele vejen igennem, så kom jeg på musikkonservatoriet på et tidspunkt, og blev uddannet musiker også. Og levede af at spille i en overrække. Ja, og spiller stadigvæk for fuld drøn. Så det er dejligt. Så der er handicap ikke nogen hindring? Nej, man er jo nødt til at sno sig lidt. Så jeg har fundet andre måder at gøre det på, kan man sige. Der er mange ting, der ændrer sig. Jeg kan ikke spille guitar, og jeg kan ikke spille... Der er mange, som jeg ikke kan spille på samme måde, men jeg kan spille dem på min egen måde. Mm. Så jeg har kunne finde nogle andre måder at gøre det på, synes jeg. Ja. Nu er du selv handicappet. Har du prøvet at optræde for andre handicap? Ja, det har jeg. Jeg har spillet på Egmont Højskole nogle gange. Det gjorde jeg både før jeg selv fik mine handicap. Og også efterfølgende har jeg også. Og det... jeg har aldrig spillet på... nede ved Sølund. Ja, ja. Det kunne jeg godt tænke mig en eller anden dag. Det virker som en kæmpe fest, de har dernede. Så måske. Men det har jeg har spillet for andre med handicap også. Ja. Hvad er så den største forskel på at optræde for handicap og de såkaldte normale? Jamen, det er lige det jo. Jamen, jeg synes egentlig... Ja, måske, at der er nogle mennesker med handicap, i hvert fald er måske lidt bedre til at give slip nogle gange, at man ikke helt går så meget op i, hvordan man ser ud. Og det er i hvert fald, det er nogle... Jeg oplever en mere umiddelbar kontakt, og jo, der er lidt mere spræl i folk, som... Eller, ja, måske er man ikke så selvhøjtidig, når det er, som man har... Når man har et handicap. Sådan er det for nogen i hvert fald, tror jeg. Men du kan vel ikke leve af at være musiker? Nej, det går nu egentlig meget godt. Jeg laver nogle malerier og spiller, og, så det synes jeg egentlig, det går sådan rimeligvis. Men jeg har også et flexjob, som hjælper mig. Ja. Det er helt sikkert. Mm. Det har jeg. Så jeg får det til at hænge sammen. Ja. Ja. Og du kan godt lide alle de ting, du laver. Ja, for søren. Jeg er rigtig glad for både at spille og male, og, ja, og gøre andre mennesker glade også, ikke? Jo, jeg har lige lavet et nyt orkester, hvor vi er 11-12 musikere i, afhængig af, hvor mange blæseinstrumenter vi har med. Og det hedder Joy's Band, fordi min kone hun hedder Joy. Mm-hmm. Så der laver vi, det er virkelig sjovt, det er verdensmusik, og hvor vi prøver på at få en masse glæde ud over scenekanten. Det er hele dogmet omkring orkesteret. Mm. Så det knokler vi meget med lige i øjeblikket. Mm. Altså også planer om at skulle udgive noget musik? Ja, helt bestemt. Vi arbejder på og vores eget materiale. Jeg håber, vi kan udgive en EP i løbet af næste år. Så det satser jeg på, at Joy's Band kan. Ja. Så må vi jo komme tilbage til den tid og fortælle om den, når I nu er kvind med den. Det vil jeg meget gerne. Det kunne jeg rigtig godt tænke mig at lave lidt reklame for, det er helt sikkert. Ja. Men hvad laver du så i din fritid, hvis du har en fritid? Jamen, det bliver jo blandet lidt sammen, kan man sige. Men jeg kan godt lide at game. Så jeg gamer lidt, når der er sådan en gang mellem fredsbredelses skyld. Ja, Microsoft har lige lavet sådan en ny handicap controller, som er ret fed. Så den er jeg i gang med at lave sådan en og sætte nogle ting til og sådan noget, som fungerer rigtig godt til mig. Så jeg spiller noget Assassin's Odyssey, og glæder mig meget til at spille Red Dead Redemption her på et tidspunkt snart. Så det er jeg vildt med også. Så det er sådan lidt en fritidsbeskæftigelse, kan man sige, ja. Og så her det sidste, hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden opfyldt, hvad ville du så ønske dig? Ah, det er et godt spørgsmål. Hold nu fast. Ej, det synes jeg er vildt svært.
Det er normalt igen. Du har været normalt igen. Jamen, jeg var jo normal i 31 år. Det var jo meget heldigt, kan man sige. Så jeg ved jo godt, hvordan at... Jamen, så vil jeg da... Men det er da fristende at ønske noget den retning, ikke? Men... jamen, skulle man ønske noget for sig selv? Eller skulle man ønske noget for nogle andre, ikke? Kæft, det er et godt spørgsmål. Det synes jeg er vildt svært. Hvis jeg skulle vælge noget, hvis jeg skulle ønske noget for mig selv, så kunne jeg da godt savne helt sikkert at kunne fungere som almindelig helt vildt. Det gad jeg da vildt godt. Det ville da være mit højeste ønske for mig. Men hvis du gav mig et ønske, hvor jeg kunne ønske mig hvad som helst, jamen så ville jeg da ønske, at vi som mennesker blev bedre til at passe på hinanden og være gode ved hinanden. Det må være det højeste ønske ellers. Jamen det vil jeg bare sige. Tak fordi du havde tid lyst til at komme. Jamen, Thomas, det var en fornøjelse. Dejligt at møde dig. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.